Hej far. Nå, så fylder du jo år i dag. Aha. Jeg ved ikke hvad du fylder, for du kan ikke nære mig. La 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 la. I dag er det fars fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Han sikrer sig en gave for, som han har ønsket sig, jo. Med dejlig chokolade og kager til. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear far. Happy birthday to you. Og jeg kan jo ikke være hjemme hos dig, men på kameraet her er jeg. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Og så har jeg et lille lys til dig. Men det kan du jo ikke selv puste ud, fordi du er jo over på den anden side af min skærm. Så jeg leger jer lige af dig. Nå, du har jo ikke nogen kærester. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Kom her. Der er en, der lige vil sige tillykke til fødselsdagen. Det er bedst for birthday today. I know. Kan du også synge? Nej. Do you have something you want to show? No. Okay. Happy birthday. Happy birthday. Do you know how old? 65. 65, 65. 65, det er han. Så Johan, så er du jo blevet pensioneret nu. Pensionist. Er det så der? Er det nu, vi kalder dig for gamle? Eller er det stadigvæk en unge mand? Nå, vi ses jo snart. Hej hej!